Selvom man er gift, kan det være en fordel at lave et fælles testamente. Som udgangspunkt arver man 75% af fællesformuen, når man er gift. Dette kan man øge til 93,75%, hvis man laver testamente. Altså en forøgelse på 18,75% point. Ved at lave testamente stiller man således efterladte bedst muligt i tilfælde af dødsfald. Især i situationer, hvor der er børn inde i billedet, og hvor efterladte ønsker at beholde familiens bolig, kan det være en stor fordel. Man kan også i et testamente tilgodese ens børn ved at gøre arven til særeje. På den måde undgår man, at ens børn skal dele arven med svigerbørn, hvis de går hen og bliver skilt. Ring til Familieadvokat 24 og få et gratis testamentetjek. Telefon er 71 74 75 22. Vi kan have testamente klar til dig inden for 24 timer efter den første indledende samtale.